Vores brow setter er jo det eneste, jeg bruger i min bryn. Og sådan har det været længe. Men man skulle faktisk også kunne bruge den på vipperne. Både hvis du ikke lige har lyst til at have mascara på, så kan du få lidt hold til dine vipper. Men du kan også sagtens bruge den som primer under din mascara. Prøv at se forskellen. Og så med mascara ovenpå. Den ligger jo lige et lille tyndt lag under mascaraen, som bare giver en lille smule ekstra til vipperne. Både hold, men altså også en lille smule mere længde, fordi der er noget ekstra produkt helt ude på spidserne af vippen. Would you look at this? Og du kan stadigvæk sagtens bygge mascaraen op med flere lag, hvis det er det, du ønsker.